kigge til ligesom ringer om ind. Jeg tror, jeg har... Skal vi have en eller noget? Hvis jeg kigger lige. Hjemme er det. Ja, det er det. Er det helt rivet væk, eller halv? Hvor er indgangen ved det tændeboks, det? Det er ikke ligesom der var... Det er der flere steder. Det er der blandt andet nede ved Fødselsbadet, og så er der herovre på den anden side. Lige midt på falen er der... Nå, jamen, kan I ikke huske det, hvor der var de rocker, der skulle om bag stigen? Jo, det skal man ikke... Der var indgang helt op igennem stierne. Jamen, der kan du godt gå ind til, det kunne du være fra sidste år til, hvad Magic. Hvad spiser Martini over i tasken? Martini? Nej, så tror du, det er ikke det samme sted. Det var virkelig uhyggeligt. Man hører, man kan gå i vand nu. Der er en af dem, der ligner den også. Okay. Den skal man ikke have hakket med. Ja, du lægger det her til dem. Jeg har prøvet det en gang, at skulle ikke gøre noget. Hvad nummer må jeg sende det til? 28. 10 stille. 62 10. Han vil minde mig lige om, at jeg lige skal mobileplan, og jeg er færdig med det her pis her. Hvor finder det her nu? Alene. Der kommer næsten ikke nogen. Lige der, hvor bolden var, selvfølgelig. Auxilius! Ja. Stærk, mand. Kom nu. Nej. Lad nu være. Så sig noget til nieren, mand! Nå, det er 9 for kort. Du kan ikke dø, siger jeg så til ham. Godt nok, Silius. Sidste grænsen. Hvornår har jeg lavet den? Hjemme på symaskinen. Jeg tror, det er Pernille, der har været i gang. Jeg har fandme lavet den i hånden. Det tog 4 timer. Jeg har aldrig lavet sådan noget før. Jeg måtte klippe en af hendes andre op for at se, hvordan jeg skulle gøre det. Kom så, posten. Kom nu, Jonas. 8-9 år, mener du? Sådan, Ken! Nej, Den lå ellers godt. det var ellers godt nok tæt på. Godt lagt, Ken. Hun er lige også posten mellem. Hun er deres mellem. Der er ikke mange pluspoint på vores... Hun er jeres maskot. Det er smart, vi får ud. Det er bare, du får ret meget. Jeg synes, det er, vi sparker altid med alt for langt bold, altså. Hvis du lægger mærke til de andre, de spiller den op. Det er godt, at hun dukker hovedet, så man kan se det. Det var godt lavet. Ej! Men lille, jeg skriver på Google, at det er vores nye spiller. Ja. Det kan man være dårlig brugt over det. Hvad? Det kan man jo ikke rigtig brugt over. Nej, det kan de også se på film, hvis det er. Nå, okay. Nå er vi på. Hvad var det, der var galt med dig? Hvorfor kunne du ikke spille mere? Vi var herude og være på kamera. Ja. Du var mere på kamera, da du stod derinde. Hvor er vi? Kom nu! Ja! Woo! Nej, spiller den tilbage. Ja, det var 4. De var dygtige. Jonas! Godt, Søren. Men kan du ikke huske, at jeg fortalte, Nej, det er ikke ham, der bliver kaldt det. Det er det, der er mærkeligt. Nå, for vi har jo spillet mod dem i de der syvmandsstævner. Hvornår har du fortalt mig det? Der var en, der lige har. Det synes jeg bare, jeg havde sagt. Da vi spillede syvmands. Det kan være, at du ikke var med der. På den måde. Okay, den måde.
Au! Kæft, den tackling. Mark har lige her går bare ind i. Er det en hård kamp? Godt, Jonas! Au! Han sparker lige ind. Au! Tror du? Ja, det tror jeg. Det sagde du. Ja, det lød ikke godt. Mark Nielsen for klub, selvom han laver alt sådan nogle ting. Lød det ikke lidt som om, der røg eller Jo. andet? Han sagde det, sådan noget. Knækket eller sådan. Hvad? Det Det lød lidt som om, det er lidt knæk på den lille smule. Ja, det gjorde. Det tror jeg så ikke, hvis han... Det gør det nok ikke, når han går. Altså, man skal aldrig sige aldrig. Ej, hvis han er skudt af på et eller andet. Nej, for jeg har jo bare ikke fået 8, for nu er det på 5 og 8. Ja, det er jo typisk for old boys. Det er skudt af på en. Hvor mange var I til det fest i lørdag? Det var så hyggeligt. Alle seniorerne, eller hvad? Tæt på. Nå, det er dig, Mark. Læg den op ad linjen. Læg den op ad linjen, hvis du kan. Ja, ja. Snak det allerede nu! Jonas, op for en! Her! Ja, det var lige det, du ville have den, ikke? Det var så min søster, må jeg høre. Mark, så kan vi godt være ude. Jeg kigger ikke på. Hvad er Mark? Ja, jeg er ude bare ind. Ja, jeg er bare ind. Hvornår skal du til Uganda eller Cuba? Uganda. Og så en igangsætning! Mads, du slår dig af! Ja, for fanden det. Ja, når du kan jeg har score sørget på for mig, at så tage skal man da den også slås af, tænker jeg. Så skal du ikke blive kold og fryse. Mange skrev, der ligger. Nå, hun er... Nej, det kan jeg sgu det sindssygt. Det er en væsentlig. Den træk, ja, den træk. Jeg lægger en ord. Men den smager virkelig godt. Jeg lægger... Der. Hvor du hoppe til mig. Ja, fuldstændig. Det gør det hele tiden. Jeg kan slet ikke koncentrere mig om at filme i dag. Vil du prøve? Nej, så. Nå. Det er sjovt. Ondt i røven over den siden af stedet. Det er det bedste. Kom, Mark. Nej, det er det bedste reservebænk, de kan få. Den var offside. Vi skal lige fredag, vi skal over spise hånd med ro. Hvorfor vil det så? Skal du ud? Nå ja. Vi skal ud i morgen. Nej, i morgen. Nå jo, men vi skal også. Vi har tre der mødes og spise. Det var bare en helt til mig, vi skulle over til Claus i morgen. Hvad er det nu åbner den fredag? 12? Nej, klokken 1 eller 2. Folk skal lige vågne. Hvad koster det at ligge på dyrskuspladsen? Nej, men her er det en Vælgesbæk, er det ikke en 500? Jeg aner det ikke.
kan ikke engang huske, at det blev lagt oveni. Nå, i paletten. Ja. Kedeligt. Når årene er en skole, så har man. Jo, i morgen kl. 1, og så ellers kl. 12 fredag og lørdag. Og så er det så til 2:30 alle dage. Og Henning skal jo starte kl. 3. Det passer ikke. Nu er jeg jo sagt, jeg har ellers taget fri måned, jeg tager på arbejde til halv 2. Nå, Nu er det godt ved Henning, eller hvad? Nej, vi tager lige ud til ham, og så tager vi ud kl. 5. Han er fri kl. 4. men hvis man er for gammel til at spille oldbold, så må man jo lade. Du laver vel betjeningssyn, gør det ikke det? Har jo ikke andre måder at kunne igen. Det er døv jo. Det er om det er 6 dage. Hvornår lukker det? Godt sige, Frank. Folde stik for lige bare. Godt sige, Frank. Fri måned, eller? Ja, sygt. Hvornår lukker de? Er det kl. 2, eller hvad? Du stiller en masse spørgsmål, som der er ikke nogen, der kan svare på. Nej, synes Pernille, hun sagde. I morgen nat. Halv 6. Jeg skal arbejde derude fra kl. 8 til kl. 4. Nå, så er det halv 6. Nej, det er... Nå, jeg er i eftermiddag. Det er kun 3. Nå, så det var det, hvor du stod og råbte. Hvad bliver der sagt? Skal du så det øl, eller hvad? Ej, jeg skal sørge for, at folk kan den rigtig meget. Jeg synes, det er ikke fløjt, når man kommer. Hvis det er så er det fordi, vi har den døde. Det er, Jamen, fordi- jeg faldt faktisk i sådan en, du ved, sådan en fælde, hvor alle folk sådan tænker, det kan man ikke sige. Nej. Det var fordi, jeg Jamen, ikke fordi du sagde også før, at man skulle bruge sådan en sang, før man kan komme til. Det er fordi, du ligesom har stemt mig her før. Det er derfor, han siger sådan, du er også til, at du er eneste, der kan komme. Jamen det tak for. Er dommeren, eller hvad? Nej, nummer 5 fra deres handel, der står lige der. Det var det, de startede med at sige. Det så så mærkeligt ud, alle sammen lige skulle høre et eller andet grønne. Hvor Mads står og råber, hvad der bliver sagt? Er det Johnny, eller hvad? Hvad sker der På nu? den lov nu. Hvad sker der nu? Johnny. Johnny E. Ham, der ligger nede, det var Alexander, der kom. Det er dem, der spiller ved Sydlandshavn. Okay. Hvad? Det er dem, der spiller i Stone i Langeskov. Ja. Fem af dem, de er ved at prøve. Det er ikke så godt, det der. Hvad er der sket? Han har slået sig. Nej, men jeg ved det ikke. I kan se det på YouTube i morgen. Nej, det kan jeg ikke sige på det. En ambulance skal de have nu, siger de. Det er så afslappet. Jokke, hvad siger du til at få din billet? Du får dit Og arbejde. Du arbejder den er på fra det. fjernsyn, det er masser af filmer fra 70'erne. Jamen hvad så, har de selv is, eller hvad? Hvor er sidste på? Chuck Norris. Ja, det var også det, jeg tænkte. Norris Det var den, du havde. Den der, hvad hedder det, Arnold, dengang han var ung. Jamen jeg tror, de snakker om at ringe efter en ambulance. Og så stjæler de alt fra Sakadin. Har han ikke isbrus på derovre? Jo. Ikke lade dem Eller er det? kopiere, ikke? Det er helt galt. Nej, det ligner, han har fået Det is skal på. se fodbold ud. Det er meget flot. Så kobler de Det er stemning. i Spanien. Jeg ved sgu ikke, hvad der skete. Jeg kan ikke rigtig spole tilbage. Det er YouTube. Ja. Han ligner i hvert fald en, der har ondt. Kom nu, gutter! Jeg kan ikke koncentrere mig. De er ens alle sammen. De er ens alle sammen. De er ens alle sammen faktisk. Ja, det er godt set, der var. Hvis når hun bliver vild igen, så vil jeg gerne.
Fengård. Bumper, vær opmærksom på midten, Bumper! Bumper! Ja, der! Mathias startede 10 minutter hos Siv. Vi startede... Nej, de startede noget, der ligner 3 minutter i, eller sådan noget. 3 minutter i halv 8. Ja, og så var der pause, da den var 33. Ja, ja. I 3 minutter i 7. Ja, 3 minutter i 7. Og så... Den er på grille engang. Hvor er det ærgerligt. Så tager han lige støvlen af. Hvem tager stået? Her bliver lavet spejlet. Om det skal have ambulance til sidst. Det var det, man gjorde for 5-6 år siden. Var det ikke væk, der skete noget? Så tog man lige støvlen af. Jeg synes, det er synd for dommeren. Det er dommerleje. Han gør det sgu altid så godt, synes jeg. Jeg tager en meget stille rolig dommer, vil jeg sige. Jamen, han er skide god, altså. Ja, den der havde jeg nok givet en gul på. Altså, han plejer at dømme også, jo. Ham vi havde sidste uge, han var vild, ham dommeren nede. Ham, der havde flaget, eller hvad? Han er en, der havde klaget. Nej, jeg tør ikke, jeg er bange. Mindre I havde set. Prøv at sige det, ro på. Kom Jonas. Kom Jonas. Vente. Hurtig ryg. Tilbød Silvio så. Hold med. Det er nu Bækken skal have. De er alle sammen herovre. Jeg vil godt tænke mig at vide, om de har ringet sig, om man skal få en sådan en bøde. Jo, men det var lidt surt, hvis de holder der. Det er jo ikke mere akut end manden. Jonas. Nej, jamen det ser ikke ud som om, han er lige så rundt længere. Mads, kan du ikke... Er der rent her til en ambulance? Ja, skal der eller hvad? Nej, Har de vel selv gjort det over? jo, men det var bare fordi, at de nævnte det før, om at de skulle ringe efter en ambulance, men det er bare så porten skal åbnes, hvis det er. Men altså, han... Ja, sikkert. Nu står ham i nede ved klubhuset, så kan han se en ambulance. Ja, hvis der kommer en, det er jo ikke sikkert. Hvad med luften og lægge den heroppe? Nu er han pause, eller hvad? Prøv at trække ind, Mark. Prøv at trække ind. Er du klar til at tage en tørn med? Sagde han noget, eller hvad? Nej. Sagde du ja? Ja. Jeg kan bare fortælle dig, at som jeg har fortalt Falk, at jeg bliver taget ud, så kan jeg fortælle dig, at jeg i forvejen har jo stadigvæk en kontrakt med baglov, så det er nok lidt halvfarligt, hvis jeg kommer ind. Jamen, så prøv lige at det, ja. Ej, det hjælper da lidt. Det er jo fuldstændig op til dig selv. Jeg vil gerne ikke på banen, uden at du... Nej, jeg siger bare, du skal bare være opmærksom. Sæsonen er snart slut. Ja, jamen det er det. Vi har da ikke flere kampe tilbage, har vi? Kom, Bumper! Johnny er her! Det var lækkert lavet. God bold, mand. Dommer! Vi skifter lige en gang. Kom, Jonas. Nå, ej, der er ikke ringet efter ambulance, han går nu. Hvor fanden er Silius? Det er der. Silius! Silius tilbage på defensiv. Få noget vand. Tilbage på defensiv og få noget luft. Nå, men man skal ikke tage fejl i, at det er jo ikke helt koldt. Altså, Godt fejl. Jeg tænker, det så ud som om luften var lige ved at tømme ud. Det er 14 år siden, jeg sidst har spillet kamp her. Ja, det er det. Det er jo lige en trøje på, når vi er færdige, så tænker jeg. de unge gutter, jeg har mor for, det er også mor for unge. Hvor gammel gør det mig? Hvor gammel dit barn er, så du er ved Jeg skal faktisk begynde at tænke over, hvad kiste jeg gerne. Nej, 7 lige 13, og det var bare for sjov og alt muligt. Hvornår
Nu spiller Sean Paul, er det ikke gamle, men Nå, men de ser bare meget nye ud. Han brugte den 2 gange, så... Jo, jeg mener det er lørdag. Jeg har jo fået en sms fra dig. Jeg mener det er lørdag. Du har faktisk fået 3. Jeg tror bare ikke, at jeg Du skal på Magic Box og høre Afrojack. Hvornår? Det kan jeg ikke huske. Jeg tror, jeg kan holde i 3 dage, hvis jeg ved, hvordan jeg drikker det. Nej, så må du tage noget coke eller et eller andet. Hvordan er det nu? Jamen, jeg kan ikke koncentrere mig, det har jeg sagt. Det var noget Kim Larsen i morgen. Så var jeg gang i det. Ja, det Ja, men derfor får man stadigvæk noget at drikke, jo. Altså, første år jeg var på Tinderbox, der havde jeg faktisk en rigtig god aftale med mig selv. Det var, når jeg lige synes, at nu skal jeg lige holde ud igen, jamen, så tog jeg en times pause. Så kender du det. Og ved du hvad? Det fungerede sgu. Jeg holdt sgu pause. Ja, det ved jeg også godt, du ikke kan. Men Det er en times pause, det er en times spil. nej, overhovedet ikke. Det er det, der gør, at man så kan nyde det hele. Prøv her, når man alligevel ikke kan huske det sidste af dagen, så kan du alligevel hvornår det så sker. Nej, fordi det kan jeg altid, fordi så sørger jeg jo for at holde den pause. Kim Larsen, det er klokken 20.05 på Røde Scene. Ja, og det glæder vi os til. Hvordan er scenerne? Er de for skudt ligesom Grøn Koncert? Så er det med at sige den, ikke også? Jo, altså, der er sådan 4 scener. Den store scene må være en røde, så. Ja, der er en rød og en blå. Sean Nej, Paul. Sean Paul lørdag. Ja, Ja, det tror jeg. Er det Sean på Ja, Sean Paul. klokken 17.05 blå? jeg hører det. Godt, Mark! Godt grebet, undskyld. Vend om, finger! Kig nu opad! Møge spiller i morgen, hvornår går hun? Ja, hun spiller tidligt. Hun spiller allerede klokken 2 eller 3 eller sådan noget. Møge spiller klokken meget tidligt. 21.35. Nå, jeg mente det var Det var tidligt. fint. Er det på blå eller hvide? Benny, bare tag en ny bold! Eller rød. Det er blå. Hvad med Conrad, jo kommer ind på Magic Box? Hey, snakke! Hvem har været Mark? Det er der, det kan Magic. De var til en kæmpefest, det var helt godt. De står over og hopper og danser. Var det godt med Akfær også, eller var det Nej, ved du hvad, det var faktisk playback, jo. Vi er flag. seriøst? Nu går hun ned for scenen. Så ser man storskærmen, og så kommer sangen, og hun glemmer at sange, eller synger ind til mikrofonen, jo. Ej, det er altså skidt. Det er skidt, det er. Som står navn. Ja. Jeg synes ikke, vi skal komme til Tinderbox. Og jeg vil også gerne have Volby komme igen. Var de til Tinderbox sidste år? Ja. Det er egentlig godt at høre dem langt. Ja, det vil jeg også gerne. De var i 2015, det var helt godt. Jamen, Næste gang, vi skal derud. Ja. Husk, man kan betale. Nej, det er kun her. Det er helt godt. ja, jeg kan ikke mobile. Penge ind på et kort. Ja, man kan sætte penge ind på et kort. Kan du bare bruge dankort? Ja, jo. Og det er med, selvfølgelig bare med chip, ikke? Det var det, tænker jeg. Jeg tager heller ikke penge med. Men det tvivler jeg alligevel på, at det bare er med chip, fordi så kan du ikke købe for over 200 kroner. De spiller på de kan. Ja, så skal du trykke kode jo. Og en af lorten, for at sige. Nej, så laver du da bare lige den her. Nå, det vil sige, det er kontantløs, eller hvad? Jeg tror, der er det. Ja, lige har sagt til Henning, vi tror ikke, at det er en skier. Det vidste jeg nemlig heller ikke, så det kom lidt Men bag. altså de der surt, det duer ikke. Nej, men jeg må lige melde ham i morgen, det her, eller fortælle ham. Det duer ikke. Det kan nok have, at skal du tænde på. Hvor lang tid har vi cirka? Ikke ret lang tid. Jeg kigger. Så er der... Så er der 10 minutter tilbage, eller sådan noget. 10-15 minutter. Det er 13. Nej! Så du har trods alt haft lidt ild til hjernen, der blev rundt. Det er både overraskende godt med formen alligevel. Jeg synes faktisk, det er gået godt. Det var kun lige de sidste 5 minutter her, hvor jeg kunne se, at du begyndte at hive lidt ekstra efter det. Det ligger os meget med spillet her til sidst. Nej, du specielt de første kvarter, det var rigtig godt.
Var det derude i, hvor du gik ud som målmand der? I Tottenham, ude i Dalum, var det derude, det skete? Så vred jeg rundt, og så der kom jeg op, så faldt jeg ned ad trappen, og Okay. Ah, så jeg lavede nogle liste. altså jeg er ked af at sige det, men vi er altså ret heldige, at de ikke har scoret mere. Tror net ikke, det skal det tror jeg. Jo, men de har haft langt flere chancer, end vi har. At de så bare skyder over, det er jo... Nej, Nej, det er presset på her, eller? Jo, men jeg synes ikke rigtig, det bliver så meget. Jeg Han har ikke fløjtet? Det der er mest ringe, det er, at vi ikke får mere ud af det. Altså, med de spillere, vi trods alt har liggende nu. Efter fløjt dog, mand. Prøv på den, Jonas. ja, der bliver ikke fløjtet meget, men til gengæld så har det sgu været fair for begge hold. Hvad er det for musik, du spiller lige aften? Jamen det er på Magic Box, så det er sådan noget elektronisk noget. Prøv at google nogle af sangene, så jeg er sikker på, at du har hørt noget af det i radioen før. Nu er det ikke godstog væk, mand. Så vi kan gå ud på banen. Det er for børnesøgen, Hvad siger du til det? Passer det? Nej, så ryster han stille og roligt på hovedet. Jeg har jo bødt ind med... Har du mere at skyde med, Stør? Ja, Hvad med dig, Folde? Har du mere at skyde med? Det er meget, hvad er det, der bestemmer, om jeg skal. Så skal det være Ja, samme det har du plads. fandme ret i, det er. Det kan vi da overhovedet ikke være. Det skal være nogenlunde samme plads. Som Det lyder som om, du beder om steroider eller heroin eller sådan noget. Har du mere at skyde med? Er nogen, der har jakker Kom med? nu videre, den er god nok, gutter. Kom nu. Hold bag den her. Ud til du, Frederik. Så får du gå. Jo, du gør. Det leder, det varmer dejligt. Øj, du ser sej ud nu. Kæft, mand. Det var lige, jeg var 4 km. Se ham derinde, gutter. Pokker. Hvor gammel er du, Frederik? 12? Bare vent til du bliver konfirmeret. Så bliver det godt. Det laver de godt nok hele tiden. Snak nu pænt, altså. Hey, ro på, snak pænt! Kom nu, gutter. Fokus. Så kommer jeg lige lidt om drenge. Ja, kom nu, fokus så. Kom nu videre. Kom nu. Det er nu her, vi skal give det sidste, gutter. Kom nu. Nej, kom nu. Mark, 11. Slipper her. Vi ligger så også lige med... Sagde de en dejlig engelsk hold? Er det nu, gutter? Fokus, ikke også her defensiv, gutter. Kom nu. Vigtigt. Kom nu med. Kom bagud, hva'? Det er en smidt ud. Så scorer vi. Eller 2 minutter.
Hurra! Fokus! Nå, vi er færdige, Falke der. Topper! Hvor lang tid har du? Han kan ikke være bekendt at give dig skylden, vel? Rolig, Fingo. Godt, Fingo. Det er godt taget med. Godt, Fingo. Væk! Han er væk! Ej! Rolig. Ja, der er Kom nu. fløjtet. Slap nu af. Du har fået det, ikke også? Og han har taget stillingen videre. Ja. Kom videre. Det er det ikke. Jeg får helt ondt af dommeren. Han er så sød. Sikkert. Hvis man kigger på ham, så har han nok fået sit ikke gennem tiden. Så... Jo, men han er kold. Altså, han plejer at dømme vores kamp. Så jeg tror, han har prøvet det, der var værre. Du ved slet ikke, hvor fri du er, mand. Nej. Ja, han kan ikke høre noget. Det målmand, der ikke kunne høre. Der var første års yndling, der var gå op og hjælpe til første hold. Så skød de på overlæg, og så løb ham der i mål for et bold, så røg de ud igen. Kom videre. Ikke brydning, det her, men... Det er vel Kom videre, Fingo, kom. Ja, det kan du huske. Det kan han faktisk sige, når han ikke kan høre noget. Kom, gutter, så skub lidt her, gutter. Vi står og venter nu, jo. Lidt opad, vi står bare og venter. Ja da, kom nu. Kom nu, ja, sgu. Ja, kom videre. Kom igen. Han skaber det. Rolig, så lidt på plads her nu, gutter. Nu har de overtalt her. Nej, jeg er ikke. Står han med en her nu? Altså meget godt om den her hold i den. Ej, det var bolden. Kvalitet i det, Mark. Kom nu. Godt nok, gutter. Kom videre. Kom nu, gutter. Kom nu. Fokus. Det sidste her. Det er skide godt. Altså, de er taget med for, at hun kan lade være med at være træls. Ja, har du ikke set? Kom, sønner. Det tog fandme mig 4 timer at lave. Jeg har aldrig prøvet sådan noget før. Så skal vi køre den, gutter. Dem, der har luften. Dem, der har luften. Så er der ikke nogen, der løber med. Kom nu videre. Så skal vi have kvalitet i den igen. Kom med op over, gutter. Kom nu. Altså normalt så giver sådan en, der skulle kort, hvor du trækker hele vejen. Den er bare hele vejen derop til. Ja, nu var det nummer 2 mand, der rev i ham ned. Jo, men det har været meget lige igen. Vi har også skulle have haft nogen... Så 3 om 1, mand. Kom nu. Så kom hen og tag pladsen. Du er halvvejs op nu allerede, hvis du pakker. Hold nu kæft. Kom igen, Kåre. Du er ikke bedre. Det har vi helt tid. Ja, det er godt nok, Kåre. Kom videre.
Ej. Ja. Prøv at se, hvor lille han er. Jeg tror ikke, han kan skyde så langt. Så er der mig, jeg er høj af pigerne, og jeg kan ikke skyde langt. Wow, Lidt det går tung i bag, røven. så Kent, så hætter han den i kassen. En blød bold, Kom så på den. Lad være at sparke på mål. Sådan der. Nu var kort i sekund. Kom der bare sådan 2 fingre.